Og den har vi jo taget en rigtig god live deal med live deal pris på. Den står til 11.999 kroner. Der sparer I altså 2.300, og det er altså shop 2. Så hvis I ender med ikke at være den heldige vinder af den her fede computer, så kan I altså få en rigtig god pris på den. Så det er altså shop 2. Ja. Og skal vi bevæge os en lille smule? Nu skal vi bevæge os, fordi vi har også noget helt nyt, ja, ikke? Og vi elsker jo produktnyheder, ikke? Ja, og jeg er ked af at sige, men jeg har glædet mig helt enormt til den her live. Både fordi sidst jeg var, der kom jeg med en helt nyhed, ja, til alle. Ja. Kun et par timer efter, det har jeg faktisk også den her gang. Ja, fordi hvor gammel er den, eller hvad siger man, hvor gammel er den? Jamen et par dage. Ja, præcis. Så det er helt nyt, og det, ja, betyder også, at det er forudbestilling og sådan noget nu, ikke? Ja, det er men det er jeg sikker på, at du nok vil det fortælle lidt. Det kommer jeg mere ind på. Så hvad er det her? Ja. Det her, det er vores nye Galaxy Book 4 Edge. Ja. Og det er vores bud på en helt ny måde at tænke computer på. Okay. Så det er AI fra bunden. Yes. Ligesom vi har snakket om AI på vores telefoner, ja, så arbejder vi også hen imod, at AI det kommer til at hjælpe vores hverdag på vores computer. Ja. Det vil sige helt ned på chipniveau med den nyeste Snapdragon X Elite chip, okay, som faktisk er lavet specifikt til AI. Ja. Så hvad åbner det op for AI-funktionen? Det åbner op for blandt andet sådan noget som en knap på tastaturet, der åbner Copilot. Okay. Og hvad er Microsoft Copilot? Det er, når du trykker på knappen, så kan du skrive til din computer. Holder du den inde, så kan du faktisk bare tale. Så jeg kan for eksempel holde Copilot-knappen inde, og så kan jeg sige, hjælp mig lige med at finde den her fil, jeg havde åbent i går kl. 14.15, der handlede om S24-serien. Ved I nu hvad? Det bliver jo ikke nemmere, altså. Jamen altså. Det sker i hvert fald tit, at jeg sidder og skal finde igennem min downloads-mappe, ja, og sådan ting. Så det kommer til at hjælpe mig rigtig meget. Det er bare en ud af de mange, mange fede, yes, AI-features på den. Men selvfølgelig er det også pakket ind i en super lækker hardware. Ja. Det vil sige, samme skærm, som vi snakkede om på Book 4 Pro'en. Ja. Altså den her Dynamic AMOLED 2X-skærm med touch, med antireflektiv coding. Alle de her ting, der gør, yes, den fed. Fedt. Det lyder som en rigtig god computer, mange kunne få brug for, tænker jeg.